Jeg vil gerne høre dig. Har du et billede eller noget, som du altid synes er rart at tænke på, når du skal have ting, som du ikke kan lide? Jeg har faktisk en hel teknik, og det er, at jeg skemalægger glæderne. Og det vil sige, at jeg hver dag, og der har man jo masse møder og sådan noget, og der er der en særlig ting, man glæder. Jeg har faktisk glædet mig lidt til at komme her, for eksempel. Det synes jeg faktisk er sjovt. Og jeg glæder mig ofte til noget på mit arbejde, men især glæder mig til den der time eller halvanden, man kommer hjem. Og min kone og jeg, vi snakker med hinanden, der kommer. Hendes barnebarn kom, som hedder Ingrid, er meget, meget sød, kommer op på besøg, og vi taler om tingene, og man presser nogle appelsiner, eller måske en lille bitte smule vodka oveni, og sådan har den der roligt, men man skal have et tidspunkt hver dag, hvor der er noget, man glæder sig til. Altså, man skal næsten sætte det ind i skemaet, om det kan være en god tur, det kan være en bog, man glæder sig, det kan være en film, man ser frem til. Det er et selskab, man er. Det er nogle mennesker, man skal være sammen med, eller et eller andet godt på ens arbejde. Man må, alle mennesker skal have den daglige glæde.